Hej. Hej med jer. Hvordan er det? Vi ligger lige sådan på en rimelig syg måde. Du gør. Ja, jeg gør. Vi har lige lavet vores artikel. Nummer 3. På nummer 3 dage, hvis man kan sige det. Det er hver dag, vi skal bruge Jan. Så skal vi have skrevet på vores blog om lidt, tror jeg. Ja. I hvert fald snart. Skal vi lige holde opdateret alle vores fans, du ved. Hvor mange er det nu? Vi har en tysk Fra Tyskland. Og så har vi også selv på Danmark, ikke? Det er jo kun os. Så det er ordentligt. Det er rigtig sikkert deltage i samtalen, du ved. Du ved, det er lidt trist, så I må faktisk gerne gå ind og kigge på det. Ja, vi er sådan lidt triste over, at vi har 22 visninger, og hvor mange? 21 af dem var os. Ja. Nej, det var 24, vi kom op på i dag. 24 visninger, det er rigtigt. 23 af dem var os. Så. Kom der lige nogle random guys med i vores video. Det synes de var sjovt. Ja, det var det. Jeg har det meget Nu sjovt. bliver de kendte. Det er de glade for. Alle vores visninger. Men nice, det er fra Tyskland. Vi elsker Tyskland fra nu af. Skal vi ikke lige sende love to Germany? Love to Germany. Yes, yes. Så hvad kan man sige? Vi stener rimelig meget. Om vi gør. Ja, det er et tidsfordriv for The Win. Der er virkelig ikke noget der. Jeg er lige på Skype, og det er meget fedt. Jeg er lige siddet på det med Christian. Ja, lille lover. Så det er bare hyggeligt det hele. Alt er hyggeligt. Ja, og jeg har faktisk fødselsdag i morgen. Ja. Så det skal vi gøre et fest ud af, og vi skal skrive det på vores blog, og vi skal skrive det. Vi skal det alle steder, for det bliver 15 nemlig. Det glæder jeg mig til. Vi er Gud, 6 Gud inde. Ja, det kalder vi det, men det har vi allerede skrevet faktisk. Ja, så vi ved godt, hvad det er, hvis jeg læser den. Men det har I nok ikke, fordi vi har kun jeg skal én. Og tysker forstår vel ikke dansk, tænker jeg lidt. Så Vi ved, du forstår nok. Og det er det Du vigtigste. forstår nok, hvad sex er. ja, det gør de nok. Og Gud inden for os. Du kan tysk, jeg kan ikke. Wir lieben Deutschland. Ja, ich liebe Ich spreche Deutsch und something. ich, Nej, jeg kan ikke tale tysk. Det indrømmer jeg gerne. ich spreche Deutsch. Det skulle du ikke, som jeg siger. Jeg snakker tysk, jo det er. Jeg er bare ikke så god. Jeg kan slet ikke sige det på fransk. Kan du ikke? Jeg snakker fransk. Nå. Je parle de français. Fransk. Ja, sådan der. Det tror jeg i hvert fald. Ich spreche Deutsch. Je m'appelle Julie. Mademoiselle Julie, you know. Så kom der engelsk også. You know. Kan du ikke det, man bare bruger engelsk ord nogle gange? Der er dit, oh my god. Oh my fucking god. Ja, præcis. Kommer også lidt engelsk ind. Lidt hårdt, det sidder ikke så godt, kan jeg godt sige det. Spam Fordi at mig og Eurovision sammen, vi stod alt for sent op, når vi kom. Lidt for sent, eller vi lå bare i seng for længe. Og vi kom der for sent, det var ikke stort. 5 minutter. Det går. Men vi skulle lige morgenmad. Det er i dag med til måltid, og du skal også tænder. Jeg skulle, det er relevant at gøre. Men du kan også bare gøre det, hvis vi spiser morgenmad, som alle os andre. Jeg gør det efter, for jeg er så dejlig ånd, når jeg kommer i skole. Ikke? Så er jeg altid tyk på mig. Jeg har også nu. Så kommer her. Jeg har spist alle mine. Du kan bare få mig, hvis der. Det kan du. Det kan jeg nemlig. Ja. Så. Vi har snakket i 4 minutter om 3, 2, 1. Nu! 4 minutter. Det er lang tid. Om ingenting rigtigt. Fra hvad vi laver. Ja. Meget med stener. Jeg tror godt, I kan se, vi stener, fordi... Er det mennesker, ikke? Ja, der er mange mennesker. Der kommer mange mennesker nu. Så fik vi en skudskab. Så nu lukker vi. Husk at... Ja, vi smutter. Og husk at følge den her blog. Skal vi lægge det på YouTube, eller skal vi lægge det på vores blog? Ja. Vi lægger det på både YouTube og vores blog. Så hvis I er på YouTube, så følg vores blog. Og hvis I er på vores blog, så tak fordi I følger. Hej! Ja, det var lige jul og nytår. Ja, okay.